Og videre til udlandet. Vi har netop modtaget et telegram om et skuddrama i Hornbæk Centrum. Politiet er på stedet, men der er meget få beviser. Derfor er de bedste folk sat på sagen. Motivet for skuddramaet er endnu ukendt, men offeret er kendt af politiet. Politiet søger vidner til hændelsen og kontakt derfor Nordsjællands politi, hvis du skulle lægge inde med oplysninger. Det var alt, hvad vi havde at bringe i 22-nyhederne. Mere om skudepisoden i morgen tidlig. Indtil da, følg med på News. Kommissar Rex. Ja. Ja. Jeg er på sagen. Du hævder selv, at du var ved gerningstidspunktet i går ved 21:30-tiden. Ja. Hvad siger du til det? Jamen, jeg kommer at cykle Hornbækvej for fuld knald. Og så hører jeg så 2 skud blive affyret. Og hvad gør du så? Så putter jeg tilbage. Okay. Yep. Du hævder også selv, at du kender gerningsmanden? Ja, det gør jeg. Han hedder Kenny. En kender. Vi var i Hornbæk. Vi skulle have pizza. Og så på et tidspunkt, så går jeg så ud på toilettet. Hvad skete så på toilettet? Jamen, der skete det store på toilettet. Udover at jeg hørte 2 skud blive affyret. Og så der tænker jeg Kenny. Han har været lidt underlig på det sidste. Og så tænkte jeg, ja. Han er noget af en spasmand, den dreng. Så tænker jeg, det er noget at gøre med Kenny, det der. Hvad så, da du kommer ud? Så sidder han og spiser pizza. Men så kan det jo ikke være Kenny. Altså, får jeg ikke nogen finde alligevel, eller et eller andet? Du må gerne gå. Vi er allerede færdige, så. Eller hvad? Er det blevet Du skal bare gå. Bliver det vist nogle steder i CV? Du skal bare gå. Hvad er din relation til ålen? Jamen altså, min relation til ålen, det var altså, han kom meget over i træk i min købmandsbutik heroppe i byen heroppe. Han var sgu altid en gævet gut, det var han sgu. Så ja, altså, han var sgu en super fyr, selvom han var jo lidt uden noget snavs en gang imellem. Men altså, det gør vi jo alle sammen, ikke sandt? Har du nogen idé om ålen har haft nogle fjender? Jamen, jeg skulle altid høre på ham oppe i min købmandsbutik om, hans værste fjende, det var geden. Og geden, det er en fisk. Jamen fisk, de kan jo ikke dræbe mennesker. Nej, det ved jeg godt. Men geden var hans fjende. Hvad er det her? Det er spejderhav. Vi fandt ud på gerningsstedet. Kan du noget til dem? Jamen altså, jeg solgte stort set kun en spejderhav til en gut, der hed Storhenning. Og en meget farlig og mystisk mand, synes jeg. Men altså... Stop. Kommissær Rex. Storhenning. Hvad fik jeg dig? Dit bedst.